styrer bare på. Nummer 2. Jeg vil lige slukke. Ej, det duer ikke. Du kan lyse den først. Lyse op af måske. Ja. Så er vi kommet til Sverige. Ja. Endelig. Vi befinder os nu i Lund. Ja. Hvor så en helvede derinde. Det er nordvest, måske fra Malmø. Er det ikke vand nordvest fra Malmø? Vi er ikke så langt fra vandet. Ja. Vi kan se hjem. Tæt på Malmø. Ja, vi kan se Danmark. Ja. Vi blev samlet op i København af en flink pige, der hedder Camilla. Okay. På vej til Malmø. Som skulle til festival. Ja. Hun fortalte os, der var Malmø Festival. Så tog vi med ind og kiggede. Ikke super spændende. Det var fæsent. Festen starter nok senere på dagen. Ja. Nå. Så købte vi en Trangia. Jeg købte en Trangia. Simon har fået en Trangia. Yay! Og vi tog videre. Ja. Blev samlet op af en muslimsk familie. Ja. Fik aldrig fat i, hvad hun hed. Men vi skal huske at like hende på Facebook. Dots and Squares. Squares and Dots. Squares and Dots. Ja. De skal likes på Facebook. Ja, det skal vi lige huske. Fremtid Christian og Simon. Ja. Yeah. Og så har vi spillet spil. Lige siden vi kom her til. Ja. I mange timer. Og vi har set solnedgang. Det er rigtigt. Det kan I se billederne af. Er der billeder af solnedgang? Ja, jeg tog billeder af solnedgang. I kan også se en film med Simon, der ruller ned ad en bakke. Og det er godt, det ser ud som om han griner, men han skriger i virkeligheden af smerte. Jeg har hudafskrabning hele vejen op og ned ad armen. Der var nogle børn, der gjorde det tidligere, og de grinede helt vildt og synes det var mega sjovt. Nej, jeg tror også, de skræd smerte. Jeg tror nok det, ja. De bliver ved med at gøre det. Nå, men i morgen der skal vi videre til noget natur, fordi nu ligger vi i en park. På en bakketop i en park. Hvis der kommer nogen, der spørger, så er det allemandsret. Ja. Hurra for allemandsretten. Ja. Nå, godnat. Godnat.